Hej til folkens, og velkommen til episode 2 af Livet i fængsel, eller Livet i fængsel, whatever. Livets fængsel, hvad jeg nu kaldte det. Jeg kan ikke engang huske, what the fuck. Ja. Jeg har fået solgt tingene, jeg havde 800 før, nu er jeg på 1895 dollars. Jeg skal så cent. Ja, og som I kan se, så har jeg fået sådan noget lækker dirt. Lidt dirty-agtigt. Ja. Vi kan lige se, om der er nogen, der er isolation i dag. Det er egentlig spændende at kigge altid. Det plejer jeg altid at kigge på. Det er egentlig mega spændende. Der er ikke rigtig nogen, der er i bur. Der er ikke rigtig nogen, der er dyr i zoologisk have i dag. Men ja. Den her video kommer egentlig til at gå, at man kommer til at lige at tage en enkelt selv, fordi jeg gider sgu ikke vende op til de 2000. Jeg tænker på jer, fordi det er egentlig også jeres skyld, at jeg ikke gider at gøre det, fordi jeg tænker, hvad fanden gider sidde og se mig stå og mine alle episoderne væk. Altså, det tager jo en evighed. Men lad os se. Jeg har stillet 1032 er ledig. Jamen, det går vi selvfølgelig efter. Og jeg har ikke fået fikset det med lag. Men jeg er snart fødselsdag. Så det kunne være, at jeg kunne få skaffet et eller andet noget bedre internet, kan jeg få skaffet. Min far har allerede, ja. Og I kan se, der er en med svær lige bag ved os, så vi må hellere skynde os. Det er den forkerte, men gør det noget? Ej, nej, det er løgn, det er løgn, hvad der lige sket? Det er lækker. Og godt, vi er 17 til 17 eller sådan noget, whatever. Det plejer altid til den her vej op. Herhen. Og så kigger jeg. Simpelthen. Der er ikke nogen der. Hvad for et nummer det er? Det 1000 et eller andet. Det er jo ikke der vi skal hen. Simpelthen. Så går vi herhen. Og det er. Den er til salg. Bagom. Så det kan vi købe den mere. Det kan vi godt. Og så ikke at skifte. Nej, okay, vi kan ikke købe den mere. Hvad fanden? Nå, så har vi det mindst også noget vand. Det er egentlig også godt. Har vi noget specielt? Nej, ved du hvad? Vi putter jo egentlig bare dirt rundt omkring her. Hvad fanden skal vi gøre det her? Jeg tænker sådan her. Kunne det ikke lade sig gøre? Kunne det ikke være fint? Og så, nej, vent. Så tager vi den der, for den skal alligevel ikke være der. Så tager vi den der. Jamen, så kan vi gøre det endnu mere kortere ved at sætte den der. Så vandet vil kun være der. Det er sådan lidt bedre. Så har vi et stykke dirt til over, så vil vi gå ned og hente noget til at... Ja, dammit. Det er bare min far, der sidder og sådan leger lidt. Jeg har 1637 sådan lige der. Det skal jeg nok huske. Det kan jeg nok godt huske, fordi jeg har den første. Så. Jeg har fået skaffet en... Oh my god, der er fucking mange herinde nu. Vi skal kræfte mod. Der er ikke engang en sikkerhedsvagt bort herovre. Altså, hvad fanden er det for noget? Jeg går ned og kigger, hvad et stykke sidst koster nede i det forbudte marked, og så regner jeg med at gå lidt ned af mine til sidst, altså. Hvorfor ikke det? Var det ikke her, det supermarked skulle være? Eller? Ja, det har jeg ikke lyst til. Det kan vi godt. Vi gør det. Ja. We got it. It's no PvP here. Så var det den der var hop. Hvad fanden er det henne? Er det ikke dernede? Var det ikke? Det var et hul der. Det der. Kravler man igennem her. Kravler man op her. Kravler. Please. Det er overlevet. Så skal vi bare igennem her. Og dernede simpelthen. Gå igennem. Vi skal være stille. Breath. Oh god damn it. Det er ikke her. Man kan få 320 stykker. Eller 320 kroner for det. Eller wow, er du gal, det er meget.
Det er egentlig meget for bare sådan et lille stykke brød, synes jeg. Hvad fanden er 20? Er det her hul? Ja, det tror jeg. Eller hvad? Eller hvad? Please. Op. Nej. Op med dig for helvede. Så går du op, man. Jeg tror det er heroppe, at seatene de kan være. Se mine. Ej. Alt det fucking iron vi kunne få skaffet. Ingen udgang. Så der er ikke noget her. Nej, der er der ikke. Er der et hul? Er der et hul? Der er slet ingenting. Jo, der er noget der. Jeg kan bare ikke komme igennem. Kom op for helvede, Hanne. Den her, den er godt nok ikke særlig hurtig. Sådan der. Sådan der. Sådan. Og hvad så er det? Er det et hul? Nej, det er det ikke. Holder vi op her. Og så kommer vi op her. Nej, det kan vi ikke. Jo, det kan vi godt. Prøv lige at komme op herhen. Jeg tror det lige er herovre i det her hul herovre. Og ja, jeg må ikke gå derind, fordi jeg er nemlig... What? Så hvornår har vi fået de der vandmeloner der? Forstår jeg ikke. Jo, seats. Ej. Helt ærligt. $750. Så er det noget, vi skal spare penge op til der. Det kan jeg godt love af for. Så nu går vi over mine lidt. Vi har fundet ud af, hvad det koster. Så nu er det bare at finde en vej op, egentlig. Det er egentlig det eneste, vi mangler. Jeg vil helst gerne survive, så vi skal lige hurtigt spise lidt. Hvad vil han? Sådan lidt. Shit. Der findes en anden vej op. Den fik jeg brugt sidst. Det er den sikreste vej. Men ja, jeg snupper. Oh my god, okay, vi kan godt snuppe den vej alligevel. Vi snupper den vej alligevel. Puff. Røg ned. Der er noget. Jeg mener det herovre, men jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker, 100% sikker, men jeg mener det her. Op med dig for helvede. Op med dig! Jeg vil dø. Op ja. Se, så kommer du igennem her. Kom op på den her side. Og så er der simpelthen en udgang her. What? No, get away, bitch. Fuck away, bitch. Fuck the bitch. Fuck you. Oh, thanks God. Please, don't kill me. Der er ikke PvP her. Fuck, godt. Kan han vist også være? Okay. Fuck. Ja. Det var det. Det er heller ikke den sikreste vej nu, åbenbart. Jamen, så tager vi bare den der vej igen igennem. Meget bedre. Jeg tror, det er fordi, at de tror, jeg er vagt. Men det er jeg ikke. Endnu. Okay, ja, det er lige noget jern, han havde jern på sig, men det fandt jeg så lige ud af, det havde han ikke. Nej! Pis, mand! Kraftedeme ikke i orden. Nå. Men jeg kan se, at vi skal snart til at slutte den her episode. Ja. Så det jeg gerne vil sige... Jeg ved godt, det er nogle korte episoder, men... Jeg har sgu ikke tid til at lave sådan noget, alle de der lange episoder, men så har jeg også noget at se. Skal I lige tænke på. Jeg har noget at se, når jeg laver sådan nogle korte episoder. Så laver jeg dem hurtigere, og så laver jeg dem, du ved, 10 gange bedre, og sådan noget. Så ja.